Værsgo, ej, kaffe. Ej, det var fedt, mand. Den er ret fyldt, den der. Ja, den er fyldt. Og så er der croissanter. Ej. Der er med og uden chokolade. Hvor skal du hen? Jeg tænker, vi skal til Christiansborg, min arbejdsplads. Din arbejdsplads? Det er mest af tid. Ja, ja. Ved du, hvad en shabab er? En shabab? Vil du være par? Jo, er det, jo, er det en... det er sådan en... det er din, det er din fyr. Er det ikke? Ved du, hvad akrash betyder? Nej. Akrash? Det burde du vide. Jeg burde vide det. Mine børn kan flere opskår end mere. Er det rigtigt? Ja. Hvad med parter? Ved du ikke, hvad parter betyder? Nej. What? Kom nu, se det. Parter betyder penge. Parter, det er penge. Nå ja. Oh, det er jo parter, ikke? Ja, det er det. Ja. Shabab, det er din, det er din homies. Nå, det er din mor, ikke din fyr. Men det var sådan noget lidt... Og akrash, det er politiet. Det er politiet. Det er politiet. Ej. Hvorfor er du ikke taxachauffør? Ja. Har du brug for et deltidsarbejde? Ja. Jeg har fandme noget at gøre. Men det kunne da... Det er da helt rigtigt. Altså, det er da heller... Det er jo rigtigt. Det er jo heller ikke sådan noget, jeg super meget tænkte over i min studietid og sådan noget. Det kunne jeg have taget som, som deltidsjob. Men det kunne man jo. Mm. Hvorfor tænkte man mere, at man kunne sidde i kassen i Netto, end at man kunne køre taxa? Mm. Måske burde vi politikere ligesom køre en uge taxa. Mm. Fordi det er jo en af måderne, uden at ligesom skulle tvinge mennesker til at mødes med dig. Ja. Så bare møde mennesker med alle mulige forskellige baggrunde. Ja. For det er dem, der sætter sig ind i taxa. Altså jeg gør faktisk rigtig meget ud af at komme ud i landet med mennesker, som ikke synes om mig og mit parti. Er det så for at overbevise dem om, at dit parti er det bedste? Nej, det er det ikke. Det er for at høre, hvad de tænker. Har du nogensinde røget joints? Ja. Ryger du stadig? Nej. Brunt eller grønt? Ej, det er sådan noget Roskilde i 90'erne. Hey! Brunt eller grønt? Det vil jeg aldrig prøve begge det. Hvad kan du bedst lide? Jeg kan ikke lide det overhovedet længere. Kan du ikke det? Nej, overhovedet ikke. Hvad med coke eller molly? Never ever gone there. Har aldrig prøvet det? Aldrig. Hvad med skinny bitch eller tequila? Åh, skinny bitch. Men tequila, det er fordi, jeg har sådan nogle oplevelser. Du kender det godt, ikke? Mm. Hvis man har haft sådan nogle, da man var lidt for ung og lidt for meget. Det jeg kan stadig genkende mig. Du kan stadig... Tequila, det skal ikke blandes rigtig godt op, ellers så... Så går det ikke. Nej, det der salt og citron, det er jeg bare ikke til længere. Og jeg er over 40, og jeg kan stadig. Det er ikke godt. Synes du, der er et problem i, at man drikker så meget, som man gør i Danmark? Jeg er sgu da ikke stolt af, at vi har... statistikken som dem, der drikker allermest blandt de yngste, altså dem, der sådan er mellem 14 og 18, det synes jeg ikke er det ikke synes... imponerende. Nej. Hvad med dine børn? Må de drikke? De er 7 og 10, så det må de ikke. Hvorfor ikke? Ja. Hvordan er det i forhold til dine politikere? Venner inde på borgen. Er der nogen, du kan lide bedre end andre? Ja, ja. Sådan er det. Er det det? Det kan ikke være. Føles det ikke? Altså, når man sidder udefra og kigger på jer, så nogle gange så føles det seriøst, som om, at det er sådan en gymnasieklasse, der... Altså, klikker og sådan. Jamen præcis, og hvor at det føles virkelig som om, at det... Og også en børnehave, hvor folk sådan mudderkastning... Og det er rigtigt, at tonen måske i nogle tilfælde er blevet hårdere. Mm. Og jeg tænker meget over, hvordan vi undgår at komme til at lyde som sådan nogle altså, sure teenager, der sidder og råber hinanden, fordi det er jo det, folk ser. Man må så sige, at politik er jo i sin essens konflikt. Mm. Altså, det er det. Ja. Men tror du ikke, at nogle gange I skaber konflikterne? Jo, og det lyder også meget mere, som om vi er meget mere uenige, eller meget mere uvenner. End hvad I er. Ja. Så når kameraet slukker, flinke ved så er dig og Pia Kærsgaard, I bare best buddies. Jamen, jeg har det fint med Pia Kærsgaard. Hvem gør rent hjemme hos dig?
Det har jeg købt nogen til at gøre hver 14. dag, heldigvis. Så du har en, ja, en au pair eller et eller andet? Nej, et firma, ja. Er hun rumæner? Nej, det er jo, jeg lover dig, det er kridhvidt, og det hele er du sindssygt, mand. Jeg er jo politiker. Ryger du? Mm-mm. Har du røget? Har festrøget og har røget, ja. Men ikke mere? Nej, lige nu. Jeg kunne godt finde på at festryge indimellem. Ja, Johanne Schmidt og jeg får nogle gange en cigaret sammen. Men synes du ikke, at den danske mand, han mangler nosser? Til hvad? Til at være mand? Nej. Det synes du ikke? Nej. Du synes ikke, at kvinden, hun har fået så meget magt i dag i forhold til, at manden, han faktisk ikke rigtig har den samme rolle som en for mand? For mig, ikke? Du, så en mand med, ikke? Ja. Det er en, der også er far. Går i kjole? Niks, det må han gerne. Det er jeg ligeglad med. Vil du ikke have noget imod Rasmus gik i kjole, for eksempel? Så vil jeg, det vil nok være udfordrende. Der var det. Jeg må godt sådan hulte lidt rundt i det, men det vil vi så, nej, det vil jeg sgu nok ikke. Og jeg er ret, jeg, så længe er han, jeg er selvfølgelig altså også optaget af mænd. Jeg er sådan rimelig meget til mænd, ikke? Ja, du er ikke til damer? Nej. Slet ikke? Nej. Har du nogensinde prøvet det? Nej, så det kunne da godt være. Men jeg tætter på mænd. Ja. Og en mand for mig er delvis også en, der er optaget af sine unger og kan tage fra her og hviler i det. Og ikke er bange for at være mand, som også er far. Og, altså, det skal ikke være sådan noget Kalmar Møller shit. Mor, lille, lille babylang. Altså, det kaster op over. Det er overhovedet ikke mand for mig. Er det rigtigt? Ja. Så du kan godt lide en mand, der også sådan, er i kontakt med sin feminine side? En mand, der hviler i sig selv, altså optaget af sammenhænge og helst også politik og en bedre verden. Kunne du finde på at skifte parti? Nej. Hvis du skulle, hvad ville du så skifte til? Ej, det kunne jeg ikke finde på. Hvis, det kunne jeg virkelig ikke. Det kan jeg slet ikke. Det kan jeg slet ikke have i min krop, så hvis jeg ikke skulle være i det her parti, så ville jeg gå ud i politik, altså ud af. Hvad vil du så lave? Mig ud. Og jeg kunne tænke til gengæld finde på masser ting at lave. Altså, blive taxachauffør? Ja, eksempel. Er du glad for at være politiker? Ja, det er jeg stadig. Ja. Ikke altid. Er det ikke irriterende at være så meget i det offentlige søgelys, og at folk de et eller andet sted føler, at de kan kom over og prik til dig, når det er, de har lyst, og de kan. Det er helt klart noget af det, som jeg har skulle vende mig meget til. Altså, nu er jeg jo ikke kendt på den måde, men det er helt klart efter nogle år. Det kendt er du da. Ja, og nok til, at der kan komme nogen ind imellem. Og jo, det der med, hey, jeg skal lige sige dig noget. Det kan godt være sådan lidt, skal det være lige nu, jeg står lige hjemme, eller altså, ikke? Føtex eller Netto? Begge dele. Netto, når det er, Netto er fint udvalg. Handler du selv, eller har du folk til at gøre det? Nej, det har jeg selv ikke. Det gør jeg selv, men jeg køber rigtig meget ind på nettet. På nettet? Ja, jeg får leveret rigtig mange. Se, så du får jo servicen. Det gør jeg. Hvordan har du mødt Rasmus? Lang tid siden jo, da jeg læste på universitetet, så spillede han i band med en, som jeg læste sammen med. Hun var sanger, og han spillede bas. Så var han rockstjernen. Ja. Ej, det er rimelig meget til husbehov. Men de holdt koncerter, så han sad og spillede bas til sådan nogle fester. Det synes jeg var lidt charmerende, helt klart. Og så var du helt vildt varm. Så var jeg solgt. Ja, nej, der gik lang tid. Så havde han en kæreste, og jeg en kæreste. Men til sidst, det vigtigste. Så fik I? Så fik vi en anden, ja. Vi siger tak for nu. Vi siger tak for nu, okay. Så du kan komme videre. Ja, det er godt. Forældre. Fedt. Det er skide. Så siger jeg, hey, tak for tak. I dag. Lige rundt om blokken.